alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Jeg filmer stadigvæk med min gamle mobil. Jeg havde jo købt en ny mobil, og så manglede der noget på adressen, så de har sendt den tilbage til lageret. Og så var jeg så nede i den butik og snakke med dem og høre, hvad skal jeg gøre, og hvordan der vil ledes. Så jeg købte en ny mobil, og så bliver den så sendt til den butik, jeg var nede i. Og det er den samme mobil, og den samme forsikring, der var på, og sådan nogle ting. Så nu håber jeg snart, at jeg får min nye mobil. Men klokken er 10 i 6, og han er lige nu på vej på arbejde. Og mig og Mathias, vi vågner lige stille og roligt. Jeg skal lige have noget bukseværk på. Jeg sidder lige nu med en top her. Og skal lige finde ud af nogle bukser, og så skal vi måske have noget at spise, men jeg ved ikke lige helt, hvad jeg har lyst til, plus jeg får morgenmad på arbejdet, så jeg tænkte, jeg lige skulle bækse et eller andet hurtigt sammen til Mathias. Så sidder Mathias i sin højstol og lige får en banan, og så får han mere morgenmad i vuggestuen, fordi at, vi ikke har særlig meget herhjemme, og Oliver skal være sammen i aften. Og Oliver har taget det grød, vi havde, så han får banan nu, og så morgenmad i vuggestuen. Men jeg skal til at få pakket en taske, og jeg tager noget makeup med. Så tager jeg en kjole med. Og så tager jeg nogle sorte shorts. Og to par sokker, fordi jeg ved ikke det helt, hvad for nogen jeg skal have på. Og hvorfor jeg pakker sådan lidt underlige ting, som man normalt ikke tager med på arbejde, det er fordi, at efter arbejde, der skal vi holde sommerfest. Og jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt for jer at se, hvordan vi holder sommerfest. Men nu må vi se, hvor meget jeg filmer til jer. Men jeg håber da, at I synes, det er en meget hyggelig, stille og rolig vlog alligevel, selvom jeg nok ikke får filmet så meget. Så er jeg på vej ned til stationen, og det går så fint med at aflevere Mathias igen. Der har været en periode, hvor han ikke synes, det var så sjovt. Men så finder vi ud af det, fordi at han udvikler sig så hurtigt. Så nu kravler han rundt og hiver sig op af ting, og sådan tager skridt med støtte. Så det er gået ekstremt hurtigt med det der udvikling, synes jeg. Men det er dejligt, at han er glad for at være i vuggestuen igen. Og så har Mathias i alt 4 uger sommerferie. Det vil sige en uge alene med mig, 2 uger med begge forældre, og så en uge med Oliver. Så det bliver dejligt for ham. Og jeg ved ikke lige helt, og mig, jeg kommer til at filme til jer, så, som sagt. Men jeg tænker, at jeg får filmet, når det er, jeg gør mig klar. Så vi ses bare senere. Så har vi fået fri, og vi vælger at blive på arbejde nogle af os, for at gøre os klar. Og så tager vi sammen afsted, så det er meget hyggeligt. Og jeg vil lige kort vise jer min makeup. Jeg har sådan en her pose, som er en YouTuber, der har lavet de her poser. Samt masker og forskellige makeup. Og i denne her, der har jeg, hvis jeg kan få den åbnet her, så er der der. Der har jeg en lille concealer til øjnene for eksempel, og så lige hvis jeg har lidt mange bumser, så lige tage lidt på der. Så har jeg en vidunderlig mascara, den elsker jeg helt vildt meget, og jeg kan ikke huske, hvor den er fra. Og så har jeg en palette fra Gosh, og den ser sådan her ud, og jeg bruger primært de samme farver, lys, lidt mørke lilla, lyserød og sådan lidt hvid i det. Det er de farver, jeg bruger. Og så har jeg smykker, og så har jeg også en lille lipgloss fra H&M. Men jeg tænker faktisk på at lige gøre mig klar selv, og så håber jeg, at det godt kan komme nogle vind i grammen, for nej, jeg synes godt nok, det er varmt i dag. Hold da op. Men jeg har tænkt mig, og hvad hedder det,
stille mit kamera op, ligesom nu her, og så vil jeg så filme lidt af, hvad der er, der sker. Og så håber jeg, I kan lide den måde, at jeg vælger at gøre det på. Og jeg skulle nok have taget den der blender, jeg har. Sådan en make-up blender. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder, faktisk. Men ja. Og så lige en øl. Er vi kommet ned på havnen, hvor vi skal spille minigolf, og det ser super hyggeligt ud, og vi har delt det op i hold, så vi er tre på hver hold, så sæt i gang! Jeg tror, det er mere end 2 timer for mig. Jeg kommer aldrig derovre. Jeg tænker også, det er en god lang tur. Ja. De mener ikke mere? Nej. Hun henvender sig selv, ikke, kan du se? Nej, jamen det er... Jeg tror faktisk, at Nagy Guan vil ned og besøge os på et tidspunkt. Ja, ja, ja. Ja, det er også det, jeg ikke? Ja, det er der. Det er bare nu er klokken 22:16-17 lige om lidt, og jeg er faktisk på vej hjemme. Vi har spillet minigolf, hvor vi var delt op i 3 hold, hvor vi var 3 på hver, så det var mega hyggeligt. Jeg tabte desværre, men sådan er det. Og så spiste vi på restauranten Kai, tror jeg den hedder, hvor vi havde 3-retters menu, som I kunne se. Og det var vildt lækkert. Dog gik der lidt lang tid mellem forret og hovedret, så vi var sådan lidt i sulten, kom nu med noget mad, men det var mega lækkert. Og så fik jeg en Irish Coffee til sidst. Det er faktisk anden gang, jeg smagte den. Jeg tror første gang, det var min søster, der lavede den på et tidspunkt, da vi drak hjem hos min mor. Det er altså et par år siden, vil jeg sige, hold da op. Men det var altså god, og nu tænker jeg, nu skal jeg hjem af. Jeg kan mærke, at mine øjne de er ved at være lidt trætte. Så jeg håber, I synes, det har været hyggeligt med den her vlog. Dog har jeg ikke forfilmet så lang tid, men jeg håber alligevel, I synes, det var hyggeligt lige at se, hvad vi egentlig lavede på en sommerfest. Men vi ses på et eller andet tidspunkt. Hej hej!